Hej og velkommen til MTB Cooking. I dag laver vi svenske kanelbullar, en form for kanelsnegle. En super let opskrift, og de smager helt fantastisk. Start ud med at smelte smør i en gryde. Og i og med, at det bare skal være smeltet, så kan der tilsættes mælk. Og så skal det egentlig have lov at stå på bluset og bare blive så den fingervarmt. I en stor skål skal der tilsættes vedmel og tørgær. Det er også muligt at bruge frisk gær, og vi har indsat ingrediensmængderne nedenunder filmen. Men bland tørgæren her godt ud i melet. Tilsæt så halvdelen af den her blanding af smør og mælk. Og så kan der tilsættes både sukker og lidt salt. Salt er vigtigt, fordi det giver lige en, en rigtig god sådan understregning af de andre smage i dejen. Så vær ikke nær med salt, og brug endelig også gerne en saltet smør til opskriften her. Hæld resten af den våde blanding op i de tørre ingredienser, og så skal resten af hvedemælet tilføjes sådan undervejs, mens at, at dejen faktisk bliver ældet. Så giv den en ordentlig eltetur i hånden. Gerne sådan en 5-10 minutter, så der en virkelig får lov at, at, sætte sig og samle sig. Resultatet skal være sådan en dej, der ikke klæber særlig meget. Men selvfølgelig skal den heller ikke være overmættet af mel, og det er derfor, at det tilsættes lidt ad gangen det sidste mel. Altså. Dejen her den skal sættes til at hæve i en time ved stuetemperatur. Og i mellemtiden så kan i jo lave jeres remonce, som er en blanding af smør igen saltet smør og sukker og kanelpulver. Det skal egentlig bare blandes godt i skålen her med en ske, indtil det bliver til sådan en pasta, en helt sammensat masse, som kan bruges og tilsættes i de her kanelbuller. Det her det er en time efter. Dejen den har hævet flot op som I ser. Og nu på et øh, meldækket bord er det muligt at øh, brede dejen ud. brede den ud til sådan et rektangel, som gerne skal måle øh, cirka de her 40 cm på den bredeste led og 30 cm på den øh, smallere led. Derefter jamen, så er det bare om at tage sin remorse og, blande, og brede den rigtig godt ud på dejen. Helt ud til kanterne gerne, så vi ikke har for mange af de her bare kanter. Og så er det faktisk muligt at skære de her cirka en centimeter, måske lidt mere øh, brede bånd, som så kan rulles til kanel, snegle eller bullard. Og selvfølgelig er det også en mulighed at øh, rulle hele den her dig på den lange led og så bare skære de her kanelbuller ud, men jeg synes egentlig at det her giver et rigtig godt resultat, fordi man har lidt bedre føling med dejen og kan gøre de her kanelbuller lidt lille smule mere øhm, flade og brede så de ikke bliver for høje og, og hæver for meget op på den sådan lodrette led, men gør hvad du føler for her der kan også være noget meget hyggeligt i at stå og rulle de her snegle sammen selv. Det er simpelthen den her procedure, der bare skal gentages med alle sneglene, og der er cirka 20 styks i den her opskrift. De skal have lov at efterhæve, så efter at de er blevet sat hver især i sådan en lille muffinform, form, så skal de bare have lov at hæve i cirka 20 minutter stadig bare ved stuetemperatur. Derefter kan de pensles med et sammenpisket æg. Kom godt med, med, den her æggemasse på, fordi det giver sådan en rigtig god overflade på toppen af kanelbullerne. Og så kan man bruge det her perlesukker, som er en svensk opfindelse, og som jo er klassisk på, på de svenske udgaver af de her kager, og drysse med det. De bages i 8 minutters tid ved Ja, 225-250 grader, afhængig af, hvor meget din ovn varmer. Men hold øje med dem. Og bagefter, jamen, så er resultatet de her fantastiske, bløde, søndige kanelbullard, og der dufter fantastisk i køkkenet. Det kan vi love jer for. De er super lette at lave, de her øh, små kager, og de smager fantastisk til en kop kaffe eller te. Selvfølgelig er de allerbedst på dagen, de er bagt, men dagen efter, der kan de altså også lige varmes lidt op i for eksempel mikroovnen, og så smager de faktisk helt vidunderligt øh, igen. Vi viser jer bare lige her en lidt anderledes model af vores kanelbuller. De kommer nogle gange ud i forskellige former og størrelser, og det er også meget charmerende. Tak fordi I så MTB Cooking i dag. Vi håber, I vil give filmen et stort like, altså en tommelfinger opad. Abonner på vores kanal, hvis I ikke gør det endnu. Og vi ses snart i endnu en film. Hej!